Hvad synes du? Jeg synes, den er meget effektiv. Ja. Jeg hedder Daniel Beretta. Jeg er uddeler i Trøjde Brugsforening, hvor vi står lige nu foran butikken ude på torvet. Flemming Jensen. Jeg er uddeler i Superbrugsen Fuglbjerg. Jamen i dag har vi været så heldige at investere i en Tomra R2. Vores pantløsning i dag er en R2, hvor man fylder så hele sækken ned i. Det kan både være dåser, det kan være plastflasker og det kan være glasflasker. Og så har vi en anden model, som vi er den første i Danmark, der har, hvor man kan putte flasker i og putte kasserne ind. Vi ser mange kunder, som kommer ud fra de andre byer. Vi kan se, hvis vi tjekker op via Tomra, hvor meget vores naboer får ind af flasker i forhold til, hvad de fik før, at vi har stjålet nogle af deres kunder. Det er vi selvfølgelig utrolig glade for, og så er det op til os at sælge nogle varer til dem, når de er her. Jeg bruger den her, fordi den både tager dåser, plastik og glasflasker, og jeg kan bare hælde det i, og så klarer den det hele for mig. Og det jeg kørt specifikt hertil, fordi de har fået den maskine. Førhen kørte jeg 20 km måske for at komme af med pant, og nu kan jeg bare hælde det i her. Men altså efter vi har fået Tomra R2, der er vi øget 10% i kundestrøm. I forhold til, hvad man ellers har hørt af kollegaer, så er det ikke meget, men vi kommer også fra et højt niveau. Og hvis vi kigger på vores flaskeandel, så har vi fået dobbelt op på flasker. Det er vigtigt for os, at det er nemt for kunderne. Det er vigtigt for os, at pantmaskinerne kører driftssikkert. Kunderne er rigtig glade for dem, og det er vi også. Flaskeautomaten er nem for os som personale, fordi den er nem at tømme, den er nem at gøre ren, og den fortæller os, hvad der er galt, når der er fejl. Og man er fri for at stå og putte flasker i lang tid. Og det er grunden til, at jeg har valgt den her. Ja, det er en fordel, man kan have hele posen i, man ikke skal stå og putte flaskerne ind enkeltvis. Det er bare hurtigt, i stedet for at man skal stå med én flaske ad gangen og komme ind i flaskeautomaten. Det bedste ved er, at man ikke får fedtede fingre. Jeg nyder virkelig at ikke få klistret eller beskidte hænder. Så går jeg direkte ind og handler i Superbrugsen. Det er nemt. Det er så sindssygt nemt. Tøm posen, ingen fedtede fingre. Du panter, du videre. Jeg vil gerne anbefale R2'eren til andre butikker, men ikke i nærheden af os, fordi så stjæler I jo vores kunder. Jeg vil anbefale Tomra R2 til alle. Det er en no-brainer. Bare kom i gang, I fortryder det.